Hvad er det? Er sommeren nu? Nej. Ja, det er siden de var med, hvordan det begyndte, hvordan det gjorde, kunne de nok klage mig. Hallo, hallo. Hej. Okay. Hvad så? Det er bare noget. Det er man ikke her, at det er ikke, men det er ikke, at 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 det er ik